Næste punkt på programmet er en lille festtale i dagens højtidlige anledning, og det er Torbjørn Gråsbøl. I forbindelse med Brages 100 års fødselsdag i 1981 udgav Ingvar Nielsen og Hans Topsy Jensen i serien Blade af Torbæk Sogns Historie et særdeles kyndigt skrift om de generelle forhold på tidspunktet for foreningens tilblivelse samt foreningens liv og trivsel i årene der fulgte. Og det er deres arbejde, jeg bygger på. Jeg kan ikke få noget til, bortset fra, hvad det har affyldt af egne løsagtige tanker. Brage var ikke den første fiskersangforening på Øresundskysten. Snekkersten havde fået deres 4 år før, og flere fulgte, blandt andet i Skovs Hoved. Den var heller ikke den første sangforening i Torbæk. Der var 2 andre stiftet, dels 1876 og 1880. Det fremgår vist ikke, om Brage ligefrem blev til som led i en slags musikalsk kappestrid til lands og til vands, men man kan sige, at den slags lå lidt i tiden. 13 år før Brages fødsel havde Richard Wagner færdiggjort netop med dette tema sin eneste muntre opera, Mestersangerne i Nürnberg. Og vel var der ikke meget rejsegrammofon over tiden, men som kurbadeanstalt havde Torbæk koncertsal, flanøller, flaner, fine og fattig fine folk, som nu tidens trend relativt hurtigt kulbutere. Byen Nürnberg var i hvert fald også kendt. Det fremgår af dyrlæge Lorentzens erindringer, udgivet i 1922. Han skriver om sin barndoms Torbæk. Byen lignede en Nürnberg-æske, hvor fiskerhytter og villager isprængt stejlepladser i landtrukne både, svinehuse og lossepladser for både dag- og natrenovation dannede det kaos, der har gjort Torbæk både berømt og berygtet. Ja, Torbæk var noget af Klondike. Den lille fiskerby var blevet vredet af led ved den invasion, der ventede ind over den, da en gal nordmand i 1840'erne fik koncession på at udvikle denne forløber for moderne turistindustri. Lorentzen skriver, den mutte, fåtalende, rolige fisker, hvis interesse kunne dreje sig om vind og vejr, om bål og fangst, i ham gik der efterhånden spekulation. Han opdagede, at hvis han med kone og børn om sommeren flyttede ind i redskabsskuret og lejede hytten ud, så kunne han, når vinteren kom, skyde en anden tur på søen over. Hans kone lærte snart, at det ikke altid kom an på, hvor lidt eller hvor meget manden kom i land med hen om morgenstunden. Hun fandt ud af, at det var nemmere og mere indbringende at prange, det vil sige at købe fisk inde ved Højbro fra de store kvaser, og så sende den ved Gamle Strand til københavnerne, da jo alligevel hos fiskerkonerne mente at få fisk, som samme morgen var kommet i land i Torbæk Havn. Så blev vi altså den illusion fattigere. Men nu er erindringer som bekendt ikke det mindst pålidelige vidnesbyrd om fortiden. De har det ved at tage farve af forfatterens aktuelle idiosynkrasier. Men så har vi til alt helt også en samtidig kilde at byde på. Halvandet år før Brage bliver stiftet, kan man 18. juli 1880 læse i Nationaltidende, hvordan forfatter og journalist Herman Bang oplever byen. Efter at have beskrevet de store prangende sommervillager, vender han blikket mod den øvrige bebyggelse og skriver, side om side med dem, altså de store villager, ligger lejehusene, altså udlejningshusene. Fiskerhytter, opklinede rønner med verandaer, ud til stinkende gyder, kolonier, der er værdige landlige udgaver af Peder Madsens gang.
en meget berømtet smøgen i København. Huler, hvor man sammenpakker mennesker i loftsrum og i havehuse. En eufemisme, hvormed man velklingende dækker over det uteleskuers skibbringende elendighed. Hvor man spiser, lever og sover i den samme rum. Hvor skærmbræt er den skrøbelige mur mod genfødslen af fuldstændig paradisiske tilstande. Hvor man holder spisekammer i et flueskab, der hænger i det eneste træ, som findes på den kvadratalen jord, fruen benævner en have. Hvor man lige uden for sit vindue har en rendestil, så stinkende, at Rosenåen var en velsignelse i sammenligning med denne kloak. Hvor man smægter af hede, når det er solskin, og på grund af loftets utæthed må sidde under en paraply, når det regner. Det er lejehuset. Og så ligger de klistrede op af hverandre, gemte bag støvede plankeværker, bagte af solen, tilstøvede af støvet fra landevejen, ophivede, indskrænkede, overbeglåede. I de kolonier har man aldrig hemmeligheder for hinanden. Man bor alle sammen i glashus. Men desværre, man står alligevel dygtigt med sten. Nu ved jeg ikke, hvornår den er skrevet, men det må jo være nogenlunde denne idyl, der refereres til i Brages slagsang, skønne Torbjørn. Men de grinende linjer, dine gamle, røde, hvide fiskerhjem, der er poesi og hygge over dem. Ja, de gamle huse finder jeg især passer ind i hele rammen her. Men digterisk frihed i den gode sags tjeneste har jo altid været god tone. Man skulle vel heller ikke forsøge at overdøve skovsfiskerne ved at synge bedrøvelige socialrealistiske kvad om hjembyens kloakforhold og anlæg. Den slags skråler man ikke op med i fremmedhavn. Skrål er måske nok ikke noget kønt ord, men ingen tvivl om, at gælder det sangerdyst fra kyst til kyst, ja, så betyder volumen mere end bel canto. Og det giver foreningens navn måske også et fællerfag. Jeg troede faktisk, at Brage var en slags bøje, men som navn må findes det i den store danske ordbog kun som et redskab i forbindelse med hørproduktion. Og det bliver dog lidt for langt ude, hør. Men så findes det som udsagnsord i flere betydninger. Jeg standsede ved det eneste, jeg synes kunne komme på tale, nemlig at give en stærk knæle eller skrællende lyd. Jeg sagde tidligere, at der ikke var meget rejsegrammofon over det på den tid. Det er nok vanskeligt for mennesker i dag at forestille sig en verden uden elektricitet. Det vil sige en verden uden tv, uden radio, uden CD-afspillere eller forstærkeranlæg og musak dagen lang. Nej, der var kun den musik, som mennesker selv fremførte. De sange, de selv sang, de melodier, de kunne fløjte. Men det er jo skægt nok, at det netop er i disse år, man overalt ligesom prøver at disciplinere denne indsats ved at danne samforeninger. Men det har givetvis noget at gøre med hele århundredets folkelige rører. Man kan jo sige, at med den demokratiske forfatning fra 1849 havde de altså store dele af befolkningen fået stemme. Det kunne man jo så også prøve at bruge at synge med. I det hele taget blev Foreningsdanmark til i disse år. Ikke bare grundviske venstrebønder, men altså også den gryllende arbejderbevægelse, samt i kor sig selv til magt og indflydelse. Det er da i tidens dyb gjort meget grin med. Men den største effekt nok er Storm P. Samforeningen Morgenrøde er den uundgåelige reference for enhver sangforening i dette land. Blå Kors har da heller aldrig haft sine fremmeste støtter blandt kormedlemmer. Jeg har ikke hørt om, at en afholdsforening nogensinde skulle have taget initiativ til en sangforening. Men fis og ballade var det jo ikke altid. Sygdom og død var sociale katastrofer, hvor man måtte rykke til undsætning, også som sangforening. I 1919 opgav Brage dog udbetalingerne i sygdom. Det var samtidig med, at foreningen blev åben for andre fiskere, hvad nok var en del af forklaringen. Men så også, at den spanske syge hærgede,
og overbelastede ordningen. Men begravelseshjælpen, ja, den opretholdt man faktisk helt frem til 1950. I dag er der ikke en eneste fisker tilbage på havet. Det har sin naturlige forklaring i, at den sidste erhvervsfisker for længst har lagt op. Alligevel er identiteten at være en fiskersangforening fastholdt. Det manglede også bare. Og repertoireet er vel også stort set det samme som dengang, om en der også finder nye fornyelser sted. Men man er som udgangspunkt fiskere i alt fald denne sammenhæng. Om det så også er årsagen til, med udsigt til Knud Rasmussen derude, at man for nogle år siden indøvede fangernes kor for operen i Ukraine, så skal jeg ikke kunne sige. Også swing og musicals har måtte holde for. En ny, glorværdig ære synes indledt med den nye direktion. Søg dig glad, stod derude på en af sangbøgerne i min barndomsskole. Og jo, jeg tror det er rigtigt og nødvendigt og vigtigt at søge, selvom det ofte bare er for sjov. Men det er vel også alvorligt nok. Men jeg vil godt slutte med at citere den chilenske Nobelpristager Pablo Neruda, der for øvrigt havde bygget sine tre huse som skibe, da han ikke tålte søen. Man kan godt være en passioneret bondværksmatros. Han skriver om sin digterven, tyrkiske Nassim Hikmet, følgende. Hikmet, anklaget for at ville forføre den tyrkiske marine til oprør, blev idømt alle helvedes straffen. Retsmødet fandt sted ombord på et krigsskib. Man fortalte mig, at han havde måttet gå frem og tilbage på dækket, indtil han blev helt udmattet. Så var han blevet proppet ind på et lukken, hvor lortet dækkede gulvet i en halv meters højde. Han var besvimelsen nær. Peststanken var lige ved at slå ham ud. Men så tænkte han, bødlerne jagter mig et eller andet sted fra. De vil se mig synke sammen. De vil godte sig over min ulykke. Og med hans stolthed vendte kræfterne tilbage. Han kan så til at synge. Først dæmpet, så højere og til sidst fuld hals. Han sang de sange, alle de kærlighedsvers, han kunne komme på. Sine egne digte, bøndernes romancer, sit folks kamphymner. Han sang alt, hvad der faldt ham i. Således triumferede han over lort og martyrium. Da han fortalte mig disse ting, sagde jeg til ham, min bror, du har sunget for os alle. Nu behøver vi ikke mere at tvivle og tænke på, hvad vi skal gøre, og nu ved vi alle, hvornår vi skal begynde at synge. Så slet var stanken fra kloakkerne i Torbæk nu nok ikke dengang i 1881. Men så det at søge ligefrem var livet om at gøre. Men mindre kan altså også gøre det. Et svagt ego er for så vidt nok, og nok til at fortsætte med at gøre det. Så søg fortsat de næste 130 år, og tillykke med de første. Tak. Nemlig Rages egen, kan man sige, hyggeligt til dagen i dag, så synes jeg, vi skal sige 10 minutters pause, hvor man kan komme op og stå, komme i baren og gøre sig klar til næste program. Ja.